spytter vi tatikken ud, mester. Grøn tuber. På plastikflaske. Plastik? Yep. Min ven. Duburge på glas. Nej, ikke Duburg. Tuborg. Ja, Duburge. Nej, ikke Duburg. Tuborg. Ja, Duburge. Er du lidt tunghør? Dunghør. Jeg mener, du siger jo heller ikke Darzan og Jane, vel? Er du en idiot? Hæ? Hvad er dit problem? Ja, det er det, danskerne vil have. Dansker? Jeg har solgt chips engang. Jeg ved, hvad jeg taler om. Min ven. Dansker og mig, vi drikker grønt Duburg fra glas. Ud af min kiosk! Overhovedet ikke undvære de her, de sortiment. Altså, det er only dansk. Forbandet af Jylland, der er det.